Jeg er Kalman 812. Det her, det er SimCity, og vi skal fortsætte, hvor vi slap sidst. Jeg har ikke spillet så frygtelig meget den her gang. Jeg har dog lige ventet lidt på lidt flere penge, der er kommet i kassen her. Og ellers har jeg faktisk ikke lavet andet end et par små ting. Der er, så vidt jeg ved, bygget en lidt mere udvidelse på spildevandsanlægget, og et par vindmøller mere og sådan nogle små ting. Og et par ambulancer mere til hospitalet. Men det var simpelthen et krav, mens jeg sad og ventede. Så for at vi kunne komme videre, så var jeg nødt til at bygge lidt på det. Jeg har faktisk, det passer ikke, jeg har faktisk også udvidet casinoet her med to flere af de her værelser til folk. Det kan også være, der er nogle små ting, jeg lige har glemt. Men vi skal videre med projektet, og I har kommet en masse fine kommentarer sidst, som i hvert fald har hjulpet mig en lille smule videre. Det her lille stykke vej, der drillede sidst, det har jeg fundet. Der var sådan en lille bitte stribe her, fordi det var faktisk ikke engang rigtigt til at se. Man skulle sådan manøvrere meget tæt på for at klikke, men faktisk det, der ligesom er fodgængerfeltet her. Det var det eneste sted, der manglede at blive opgraderet, for den vej, der lå her, den var faktisk opgraderet. Så det var ikke, fordi jeg var helt blæst, men jeg havde altså ikke lige set det lille stykke her. Det blev opgraderet, nu kan I se, at nu kører sporvognen fint derhen. Men jeg mangler at udvide resten, fordi nu har jeg efterhånden begyndt at få en del trafik på min veje. I kan se hernede, der ser det altså ikke helt godt ud, så vi skal i hvert fald have brugt nogle penge nu på at opgradere det. Lige nu har jeg sådan set også penge til at komme lidt videre med nogle af de andre projekter. En af de ting, jeg godt kunne tænke mig, det var det her pro-stadion. Og det venter jeg lige lidt med, fordi jeg tror, jeg kommer til at bruge en del penge på lige at udvide de her veje her med sporvognen. Men ellers kan I se, det er hos passende lig herovre, der planlægger det. Det er ret stort, så det er ikke sådan noget, jeg bare lige kan ploppe hvor som helst. Så det skal nok være herovre af. Der står her, at man skal selvfølgelig have infrastrukturen i orden. Det håber jeg lidt, der er, fordi jeg har nogle store veje, der kommer til at køre sporvognen osv. Så lad os håbe, at det er godt nok. Men i hvert fald, så skal vi jo have opgraderet de her forskellige veje, og det synes jeg lige, vi skal have gjort nu. I har jo bedt om netop, at I gerne vil se så meget som muligt, når jeg spiller her. Så det vil vi prøve at efterleve en gang. Jeg ved ikke helt, om det er nødvendigt at tage alle her, men det gør vi altså. Vi skal have den her op. Og her også. Det kan man simpelthen ikke markere. Nogle gange, det synes jeg er lidt åndssvagt, at man ikke kan markere mere her. Men sådan er det. Det her ser umiddelbart meget godt ud. Nu er der i hvert fald kommet sporvognen herfra, herover til og herop til. Vi skal sådan set have den her sporvogn hele vejen rundt, så vi virkelig kan få noget gavn af det her. Den her kan vi ikke opgradere. Hov. Er det en helikopter, jeg hører? Nå, det lød sådan. Udover det forresten, jeg har lige fundet ud af, at det eneste, jeg manglede med de her udvidelser til rådhuset, det var turistudvalget, og det har jeg jo ploppet for lang tid siden. Så jeg har faktisk ikke nogen udvalg, jeg mangler nu, og det er jo sådan en fordel. Nogle af de her gader kan jeg jo ikke gøre så meget ved, fordi at det er alléer her, jeg har plantet. Så der er her, det er ikke her, jeg kommer til at have sporvognene, men vi skal selvfølgelig også... det her er også nyt, jeg har bygget et par veje her. Det var egentlig, fordi de klagede over beboelse, så jeg byggede en lille park og noget mere beboelse, og der kommer til at være noget mere beboelse her. Men det vil jeg lige vente med, så jeg ikke netop ikke få bygget alt for meget. Jeg ved ikke, hvor meget vi mangler her. Nu er det lidt svært at overskue. Her. Den her skal vi have op. Så er det selvfølgelig her, vi skal have sporvognen nedad. Så vi kan komme ned til det øvrige hernede. Og så bliver det fedt. Her er der i hvert fald masser af trafik. Og... jeg håber lidt, man også kan opgradere den her. Det kan man så heldigvis. Fordi så har vi sporvognen. Se her, der har I, kan I se et eksempel der. Altså ikke fordi jeg er sådan helt blæst, men der er åbenbart et lille stykke vej her, som skal opgraderes. Det må jeg umiddelbart synes skulle være en bug i spillet, fordi ellers giver det jo ikke rigtig mening, hvis man skal sidde og være totalt empty med sådan en lille ting. Men det skal man altså. Altså, pengene de flyver rimelig hurtigt derudad, når man går i gang med det her projekt, vil jeg sige. Så det er nok godt at spare lidt op, inden man går i gang med at opgradere. Men som sagt tror jeg, at det havde været lidt dumt at gøre det fra starten af, fordi det er altså lige start, man har brug for alle sine penge. Der kan man altså ikke stå og bruge lang tid på og vente så lang tid på pengene. Der skal man have penge i starten, så vi kan komme videre, ikke? Men nu er vi ved at være der. Og så bagefter kigger vi lige på nogle af de her passager, der er med... sådan, nu begynder det at se umiddelbart meget godt ud. Så nogle af de her veje, den er gul, det kan vi så godt opgradere selvfølgelig, hvis de er gule i forvejen. Det betyder, at der er meget trafik på, hvis man skulle være i tvivl. Og dem skal vi selvfølgelig have opgraderet, så vidt det er muligt. Så her for eksempel har vi
store problemer med trafikken. Og så håber jeg, at der sker en masse med trafikken nu, når vi får opgraderet til nogle, med nogle sporvogne. Men det kan godt være, at jeg tager fejl, at det ikke er så vildt igen, men lad os se her. Og så har de bare brugt det selvfølgelig. Og så skal vi jo efterfølgende have lavet det her pro-stadion, fordi så vil jeg mene, at noget af det her trafik i hvert fald er så godt, som det nu kan blive. Hvad har vi her? Jeg tror sådan nogenlunde, det er det. Ja, er det ikke? Skal vi lige køre den her op også? Sådan. Nu er de fleste veje opgraderet, så må vi se efterfølgende, hvis der er noget, jeg mangler, så må vi tage den derfra. Men så skal vi have nogle sporvogne. Den klager ud over det, vi mangler arbejder, så vidt jeg ved. Yes. Så jeg skal have bygget noget residential, det bliver hernede omkring, når vi kommer så vidt, men det skal vi selvfølgelig snart have gjort. Vi skal have sporvogne, og vi skal have nogle stop, sporvognsstop. Og dem skal vi selvfølgelig have placeret nogle flere af. Vi har et her, og vi vil også gerne have et her. Det ved casinoen er selvfølgelig rigtig vigtigt. Og vi skal næsten også have et halvvejs her. Vi skal faktisk have rigtig mange. Lad os håbe, at det ikke bliver... Rådhus skal vi også have det, ikke? Og her skal vi have. Og herned skal vi have. Midt i det hele her skal vi have. Og der skal vi også have. Og der skal vi også have. Jeg ved ikke helt, jeg må endelig skrive i kommentarerne, hvis der skulle være et problem med at lave for mange stop. Altså hvis det også er en udfordring. Selvfølgelig skal man jo have nogle sporvogne, men... Dem fikser vi lige om lidt. Er det et sporvognstop, jeg har her? Nej, det er det ikke. Har jeg placeret herop? Man kan da se, at ja, det har jeg ikke kan se. Det her må være det. Det, der var ideen jo med min, det kan I se, det er jo ligesom, at vi har sådan et spor, der går rundt i hele byen, så vi kan køre hele vejen rundt. Selvfølgelig er der noget ind imellem, men jeg håber ikke på, at det bliver det store problem. Er det mig, eller har jeg ikke placeret? Jeg synes, jeg er meget stærkt, at jeg placeret nogle stop her. Men det gør jeg måske ikke, eller hvad? Jo, jeg har placeret et her. Det kan jeg ikke helt finde ud af. Det ligner bare, at jeg ikke har placeret dem. Det kan være, det er, fordi det er på hovedvejen. Der kan man ikke placere sporvognstop, eller hvad? Jo, her for eksempel har jeg placeret to efter hinanden, ikke? Så fjerner vi et. Det ser godt ud. Og der kom jeg lige til at ødelægge en helt fin bygning hernede. Det var en fejl. Det beklager jeg. Pis. Nå. Vi skal se, om vi kan købe flere sporvogne. Det kan vi. Vi har råd til masser mere. Det skal vi selvfølgelig have gjort, fordi nu skal der edderdylme dele med nogle sporvogne ud på... Sådan. Det her skulle forhåbentlig gerne hjælpe lidt på det. Så får vi jo ryddet noget af på trafikken i vej. Men I kan se her. Der er jo trafikkaos, de kører jo også simpelthen forfærdeligt. Det er politiet her, der er en, der har parkeret lidt åndssvagt, ikke? Må man sige. Og der er et eller andet her, hvad er det, der ligger her? Det er shops. Og der er selvfølgelig nogle demonstrationer foran rådhuset, men sådan er det jo, ikke? Når man har mig som borgmester. Og der er der sådan nogle store grupper af folk. Hov, og lige der lå en ned foran. Jeg ved ikke, hvad de skal. De kører godt nok dårligt. Det er som om den her lige sidder fast, nogle af de her. Det kunne være, at vi skulle placere bare lige sådan helt åndsfat, men sætte et stop lige her. Og lige se, om det hjælper på det. Vi kunne selvfølgelig lige kigge på trafikken nu her. Jeg ved ikke, om det, det har nået at få nogen effekt endnu, men lige nu ser det i hvert fald pænt nok ud. Men det er heller ikke myldretid. Jeg gætter på det lidt senere, og der sker et eller andet der. Vi har stadig penge tilbage, men vi har ikke længere råd til det store sportsstadion. Det her det giver stadigvæk total minus, og jeg kan ikke helt finde ud af, hvad der sker. Men jeg prøver at lokke nogle flere turister til, fordi så kommer der nok også gang i casinoet. Så det satser vi på, kan give lidt. I mellemtiden synes jeg lige, vi skal kigge på den her med planlægget event, fordi jeg tror faktisk, jeg kasserede en god del penge på det her lige pludselig. Hvad er det her? Et sportsstævne. Så kan man lige få 111... simuloner. Og det koster 30.000. Det har vi i hvert fald råd til. Men det kunne være, at vi skulle købe noget, der er lidt mere. En rockkoncert, det kunne vi også godt tænke os. Vi prøver med en rockkoncert. 45.000. Det kører vi. Så er der... så er den i gang. Jeg tror, det er på samme måde med stadionet, hvor det er, at man laver de her begivenheder.
For det er noget med, der stod her, hvis de så, hvis simmerne de blev forsinket på grund af transporten til de her koncerter, så vil de kræve deres penge tilbage. Så det skal man selvfølgelig passe på, men derfor skal man have transportsystemet sådan nogenlunde på plads. Men det håber jeg, at jeg har. Det kunne egentlig være, at vi lige skulle kigge på busstopsteder igen. Om der var behov for flere af dem, fordi det synes jeg måske, der er. Eller hvad? Vi skal i hvert fald have noget her, ikke? Til de nye beboelse ting, der bliver bygget. Og her er alle busserne simpelthen hobet op. Så hvad gør man her? De står bare stille. Det ved jeg ikke, hvorfor de gør. Og de her klager også stadigvæk. Og jeg fik jo et godt råd om, at hvor mange passagerer der var. Men der er altså ikke de her 500, som der står. Hvorfor? Det kører ikke helt for dem. Jeg synes, vi prøver måske med en togstation mere. Det kan være, vi har penge til det. Togstation. Hvad sker der så her, altså? Hvad det her? Hvad skal det forestille? Det var da åndssvagt, at der ikke er... Hvad? Vi står ikke det her. Men de kører der, eller hvad? Det er sådan noget, ikke? De kører godt nok underligt. Så kører de lige tværs over her. Det er ikke så elegant. Men det kører, ser det ud til. Vi ser, om den kommer i gang i den. Ellers må vi jo slette den igen. Og de her busser står stadig her. Det er jeg ikke helt tilfreds med. Jeg ved ikke, om det er, fordi de står og venter på noget, eller om det er en eller anden bug, eller hvad det er. Men de står i hvert fald fast. Så de nye busser, det sker der ikke så meget med. Skal vi lige prøve hurtigt at kigge på sporvognen? Jeg skal nok snart komme videre med det her. Men de ser ud til at køre. De kører rundt. Og det skal de også. De skal også sætte sådan hele vejen rundt. Det ser fornuftigt ud. Så kunne vi måske lige plotte lidt mere beboelse eller et eller andet ind. Jeg ved faktisk ikke, hvad den klager nok stadig over noget beboelse. Og de vil faktisk godt have en lille smule shopper. Shops. Jeg har lidt bange for at bruge så meget af det her område her. Så det kunne være, at vi skulle... Jeg bliver næsten nødt til at have noget mere beboelse, jo. Jeg ved bare ikke helt, hvad vi skal gøre med det her commercial. Det kunne jeg godt tænke mig noget mere af også. Men det må blive... det må blive en anden gang. Vi placerer lige noget her i hvert fald. Så venter vi lige lidt. Så må vi overveje, om der skal noget commercial herover. Jeg ved heller ikke helt, hvor tilfreds de bliver, når jeg placerer det her store sportsstadion op ad beboelse. Det er nok noget med nogle støjgener og sådan noget, de ikke er særlig tilfredse med. Men det må vi tage, når det kommer. Vi sætter lige farten lidt smule op. Sådan, mand. Så er der Justin Bieber i parken her. Lige om lidt. Og så flokkes de jo forhåbentlig til, ikke? Hvad stod der her? Der er godt nok ikke mange, der kommer ud af 3.000. Nå, okay, sådan. Nu kører det. De skulle bare lige derhen, ikke? Så står de i kø her foran. Vi skal gerne have fyldt op. Kom så. Kom så med jer. Hvor blev de af? Nå, der kom lige en tog der, eller en sporvogn. Og de flokkes jo til fra nær og fjern. Og her ser det også, som om de står ude bagved og ryger, ikke? Hov. Der står alle de fine gæster her og ryger. Ude i haven. Jeg ved det ikke. Det ser lånsfærdigt ud. Om det der, det kører. Umiddelbart ser det ud, som om vi måske kan... Klokken er jo langt fra 20, så de er altså kommet rimelig tidligt, vil jeg sige, når man møder op til en koncert klokken 16, når den bliver afholdt klokken 20. Men sådan er det. Det er det, de unge vil have. Det er Justin Bieber. Sådan, nu kan jeg få borgmesterpalæet. Det ved jeg ikke, hvad man skal bruge to af, men så vidt jeg ved, så har jeg det i den anden by, og det spiller bare en masse plads. Så hvis jeg kan undgå det, så vil jeg nok gerne det, men jeg kan forestille mig, at de bliver rigtig glade for at have borgmesterpalæet liggende ved siden af de her fine boliger. Så nu gad de sgu ikke mere. Det er det, eller hvad? Det er så lidt underligt, ikke? Fordi nu stopper de allerede med at komme 3 timer før koncerten starter. Ah, nu kommer der lidt der. Sådan. Det er de cool kids, de kommer lidt sent. Det ser okay ud, det her. Det skal vi nok tjene nogle penge på. Og det er faktisk nu her, vi lige skulle kigge på trafikken.
Hvordan ser det ud? Der er stadig den der gade der, den er et stort problem, men det er godt nok også lige hjertet af det hele. Ellers ser det faktisk okay ud med trafikken, vil jeg sige. Den her nede ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre ved. Det er lige sådan en stor hurdle af trafikting, der kører, der ikke flyder. Men det gør det sådan set nu. Sådan. Bang. Så er det det. Så er det lige herovre. Skal vi se, om vi kan opgradere den vej der. Det kunne vi ikke. Den er ikke noget at gøre ved. Den er tabt. Nå. Ja, der er lidt trafik, hva'? Men de, prøv at se, der er lige nogen, der... Fuck it. Sådan. Og koncert, du. Vi er lige ved at fylde op. Det skal nok gå godt. Borgmesterpalæ er blevet godkendt. Og modul til rådhuset er tilgængeligt. Jeg ved ikke helt, hvorfor man skal bygge. Det må jeg godt lige komme med nogle kommentarer om, hvorfor man skal bygge flere af de her moduler. Fordi så vidt jeg ved, så er der ikke noget, jeg mangler nu, når jeg har alle modulerne fra den anden by. Men nu kan vi bygge sådan en palæ her, og det kan man selvfølgelig gøre, men jeg synes ikke rigtig, jeg gider at spille pladsen på det lige nu. Så det venter vi altså lige med, i hvert fald indtil vi får bygget noget af alt det andet spændende. Så skulle det måske være heroppe, der kan jeg ikke engang placere det. Jo, her kan vi placere det måske. Skulle man lige det? Det er godt nok også et fedt sted, ikke? Så bliver de glade, dem her. Ja, bang siger det. Og så kan vi sikkert opgradere. Så kan vi, der er ikke noget som helst, der er godkendt endnu. Der får man langsomt godkendt forskellige ting, hver gang man klarer en eller anden mission eller et eller andet. Så får man nye moduler, man kan bruge det til. Det er jo fedt. Det kan vi se frem til. Nu bliver de glade alle sammen. Koncerten, den er gået i gang, og de er vilde med det. Der var fuldt hus og det hele. Og så skulle der gerne trille nogle penge ind til sidst, og jeg synes, der stod 110.000 eller 111.000, så det skulle vi gerne kunne få. Det her, det går super dårligt, fordi det her casino, det giver dunderne underskud, så det skal vi også videre med. Vi kan måske lige se, hvad vi kan bygge. Jeg tænkte også, at vi måske bare skulle bruge penge på noget af det her, fordi så kom der nogle turister til. Hvad er det her? Høj tiltrækning på turister, den er også møgdyr. Det her var måske meget godt. Høj tiltrækning på turister. Man skal, hvorfor ikke vælge en med høj tiltrækning? Det forstår jeg ikke. Hvorfor skulle man vælge en, der er billigere? Det er selvfølgelig noget udgiften egentlig. Det havde jeg ikke lige set, sorry. Så det vil sige, at den her, den er sikkert dyr. Ja, det er den. Lad os nu starte med noget... Skal vi have sådan en vindmølle? En hollandsk vindmølle. Det er det, de unge vil have, ikke? Som vi placerer midt i det hele her. Midt i casino-ræset. Kan vi lige finde noget, der passer lidt bedre i størrelsen, måske? Det er lidt plat at gå efter. Oh, det er en meget fed bygning, hva'? Den er også alt for stor. Sådan. Alt for stor. Nå. Det bliver en vindmølle. Og den skal stå lige der. Det giver jo rigtig god mening, at der står sådan en vindmølle midt i ingenting. Men det er det, de unge vil have. Så kan jeg lige komme og knipse af den der med nogle japanerne, ikke? Og så er det det. Det er mega fedt. Så kommer der turister. Og det er det. Det er det, de vil have. Nu giver den faktisk allerede mindre minus, end den gjorde for ikke så lang tid siden. Så det kan da være, det hjælper lidt. Sådan, vi har fået penge i kassen, så det er, hvad siger, det er faktisk en rigtig god indtjening det her. Det skal vi gøre noget mere i. Og hvis det altid er det, vi kan tjene mest på, hvorfor så ikke gøre det? Eller hvad? Det er 156.000. Ej, nu prøver vi lige noget andet, bare lige for at vi prøver lidt forskelligt. Så kører vi sportsstævn. Det kan være, at det er noget med besøgstallet, hvis man laver det samme hele tiden, så kan det være, at de ikke gider lige pludselig. Og de vil godt have flere arbejdspladser, men ved du hvad, det må være det her pligt at blive store huse, så vi kan få nogle flere mennesker ind, og så giver det gode arbejdspladser. Og vi har fået en opgradering til borgmesterpalæet. Det gør vi. Lad os se, hvad vildt spændende vi har fået. Så kan vi få sådan en borgmester rundt springvand. Det vil vi have. Bang. Sådan. Og det der gider vi ikke have. Vi skal ikke bruge et model til rådhuset. Eller et modul.
Vi skal kigge på, nu har vi lige fået en masse penge. Nu synes jeg faktisk godt, vi kunne tillade os at placere den her. Fordi så kan vi komme videre. Og jeg tænker, at vi skal placere den så langt nede som muligt. Og det ser ikke ud som om, at der er en masse opgraderinger til den. Så den skal bare være så langt nede, den kan komme. Så den er så tættest på de store veje alt det her som muligt. Så lad os, ud over det, så står den så ikke foran en sporvogn. Det må vi flytte, hvis det er. Lad os banke den her op her. Sådan, du. Det kunne de lide. Det kunne de faktisk godt lide. Jeg troede, de ville synes, det var forfærdeligt. Men det kunne de rigtig godt lide, dem her åbenbart. Men det kan være, fordi de ikke har hørt larm endnu. Så skal vi lige have gang i det, og den kunne selvfølgelig opgraderes. Nå, det var så kun med et pro-stadion-skilt. Og det skal vi have. Det ved I. Jeg elsker skiltene. Så noget, jeg kan lide, så er det skilte. Det skal vi have sat op, fordi det er fedt med skilte. Og så skal vi lige have gang i den her. Kom så. Hyr nogle folk. Så tænker jeg, at vi kan planlægge et nyt event. Og her er de så småt gået i gang kl. 20, der må jeg så sige, der skal de lige vente lidt med at komme, fordi nu er der så mange timer til, så det er fair nok, at der ikke er kommet nogen endnu, men som spillet her fungerer, så kan det være, at de kommer lige om lidt jo. Kom så. Kom så. De skal lige ansætte et eller andet. Nu får jeg desuden flere udgifter. Jeg er faktisk, her, den havde jeg ikke lige set. Den er ikke helt god. Så vi skal gerne have begyndt at tjene nogle penge på det her. Jeg er faktisk, det er faktisk rigtigt. Nå, sådan. Nu skete der lidt. Ellers må vi jo lukke det midlertidigt. Men ja, det er ikke så godt. Skal vi se, hvad man kan planlægge? Det koster rigtig mange, de her ting. Så det er faktisk meget ligesom det lille, hvad hedder det? Messecenter, det er bare meget større events selvfølgelig, så det vil sige, man kan virkelig tjene kassen her. Hvis man har 300.000, så kan man lige få en rocklegende til at komme og spille. Men vi skal starte med 150.000 for noget Monster Truck, og det skal vi selvfølgelig prøve at få planlagt. Så det må være det, man skal spare sammen til. Og det her, det mister stadig penge, det er simpelthen noget møg. Og det her mister penge. Jeg må sige, jeg er ikke helt så god til det med turister. Der må vi lige, der må I godt lige komme med nogle kommentarer med, hvad vi gør for at få nogle turister, eller for at få det her casino, og for at få nogle af de her turistting til at fungere. Jeg kan godt få det her messecenter, og jeg tror også godt, jeg kommer til at kunne få den her til at køre. Men lige nu mangler vi nogle gyser for at kunne komme videre. Hov. Den skal vi lige væk, den der. Sådan. Ellers ser det nu altså meget godt ud, vil jeg sige. De er endnu ikke klaget over, at de mangler skoler, og det er nogle store, flotte huse, vi har liggende her. Sådan nogle mega fancy bygninger her med høj velstand og det hele. Så det er sådan set ikke så tosset. Og vi har fået lavet en park hernede. Vi spiller noget baseball og hygger sig i skaterparken. Det er så lilleput kamp i dag, kan jeg se. Der er ikke spillet så meget, men det er fedt. Der sker stadig ikke noget der. Men busserne er ikke gået i stå længere. Hvor ser den her nede? Hov, nu har vi godt nok mange passagerer her. 2.600 passagerer per dag. Så det vil sige, det var måske meget godt, vi placerede dem. Ja. Nå, jamen det ser fantastisk ud. Det ser i hvert fald ud til at køre på nær lige min turist her, men det må vi arbejde os ud af, ellers så må jeg simpelthen læse lidt på lektien til næste gang. Så kom med nogle kommentarer, hvis der er noget. Og også hvis der er noget om det øvrige, det er fint nok med jeres kommentarer. Og en lille reminder til dem, der sådan går helt kold over, at jeg ikke er bedre til spillet. Så er det faktisk mit første SimCity-spil, det her. Jeg spiller ikke SimCity ellers. Jeg er faktisk ved at være en lille smule irriteret over det. Jeg kunne selvfølgelig godt starte et spil op sådan, og lige køre ved siden af. Men jeg har desværre ikke så meget tid, så når jeg endelig sidder og spiller det, så er det sådan noget som det her, når jeg optager. Så jeg har faktisk ikke rigtig fået prøvet en masse ting af i spillet. Det er lidt nemt, kan man sige, hvis man havde sat sig ned og spillet en masse timer og prøvet en masse forskellige ting af, så ville man få sådan noget erfaring. Men det her er faktisk, kan man sige, første gang jeg prøver det. Så der må være nogle ting, man lige må lære hen ad vejen undervejs. Og så er det jo godt, jeg har jer. Så kom med nogle kommentarer, skriv noget dernede og synes godt om, hvis du kunne lide det. Det var alt for mig den her gang. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.